gas til vi laver en konkurrence om at skyde. Lave det frækkeste mål. Er du med på den? Okay. Du starter. En swish, hva? Så prøv at slå den her. Nice. Yeah. Altså, din tur taber. Ja, okay. Hvad laver du? Hallo? Hvad laver han? Det bliver svært at slå. Jeg prøver. Kan du slå den? Jeg kan prøve. Ikke noget snu. Så det er din tur. Skal du så tæt på? Hvad laver du? Okay, ved du hvad, jeg synes den blev uafgjort. Synes jeg også. Og god kamp. God mål du lavede. Lige måde. Det er svært at slå. Fuck.